Velkommen til en stor RP Glitch. Mit navn er Bjørn, og jeg spiller meget GTA. Jeg vil gerne vise jer en stor RP Glitch, hvor I kan få op til 9200 RP, eller som vi kan kalde det XP Level Up Glitch. Samtidig kan du også godt tjene næsten 20.000 ved at køre den solo. Vi starter selvfølgelig med at hente missionen, og det gør vi under Online Jobs og Horse Jobs og Rockstar Created under missioner. Så tager I Blow Up 2 missionen. Det går ud på, at I kan køre den solo. Den er meget, meget nem og enkel. Nu er når vi lige venter, så vil jeg godt have, at I lige giver tommel op for det her, hvis I synes om det. Det I skal huske at gøre, det er, at I skal huske at sætte den på hår. Det ser vi her, hvordan jeg gør her. Sætter den på hår. Jeg køber lige armor, det der, hvad jeg nu bruger. Og så lukker jeg den, så andre ikke kan komme ind. Så starter vi den. Vi kan køre den solo. Det I skal gøre, det er, at I skal bruge en kampvogn. Og I skal sådan set bare bruge cirka et kvarter. Og så får I cirka 10.000 i RP. Næsten. Jeg ringer efter Pegasus, eller ringer til Pegasus, og bestiller min kampvogn. Hvis I ikke har en kampvogn, og I kender en, der har en kampvogn, kan I selvfølgelig tage personen med i glitchen, eller med i missionen, og han kan så låne jer jeres kampvogn. Hvis I spiller PlayStation 4, kan I bare spørge om hjælp, fordi at, så kan I låne min kampvogn til det. Og det I så skal gøre, det er, at nu når jeg får hentet kampvognen, og så skal vi hen til bilen, der skal destrueres, og når vi så er derovre med kampvognen, er det jo ikke det samme, vi skal destruere. Vi skal lige have fjernet den gule bil, fordi at den vil han jo gerne have dernede. Når han så har fået, der har vi min kampvogn. Husk at stille jeres egen bil lidt væk, så I ikke kører den over. Nu har vi så kampvognen, og I kører så den gule bil væk. Det ser I, hvordan jeg gør nu her. Kør den gule bil væk og springer de andre biler i luften, og så får I politi på jer. Normalt så vil man kunne slippe af, stikke af for dem. Det skal man ikke. I skal simpelthen blive ved med at få politi. Skyde politiet, til I får 5 stjerner. Når I har 5 stjerner, skal I bare blive ved med at skyde politiet, til der er gået 10 minutter, kvarter cirka. Altså jeg har spillet, jeg trækker en til kvarter hver gang. Det er den lille gule bil, vi skal fjerne, som I kan se, og den kører jeg væk nu. Sådan. Bare lige over på den anden side af gaden, det er jo lige meget. Derovre kan den jo ikke blive sprunget i luften. Og det er vigtigt, at I ikke springer den i luften. Fordi I skal jo ligesom have en bil at aflevere. Nu ser jeg så, at jeg vil springe bilerne i luften, og jeg får politiet på mig, og det har jeg i rigtig lang tid. Og jeg har 5 stjerner, og det bedste, det vil faktisk være, at I holder i en lille kryds, hvor I kan holde lidt i sikkerhed. Eller, ikke i sikkerhed. Og det er nemmere at ramme helikopter og tage politibilerne på lang afstand. Så lige for at skyde lidt ekstra, så for at få politiet efter sig, så er det vigtigt, at de skyder politiet, og det er vigtigt at få 5 stjerner efter jer. Når I har fået 5 stjerner på jer, og I har kørt i 10 minutter, så kan I jo slippe af med politiet ved at ringe til Lester eller gemme jer et rigtig godt sted. Som I kan se, så går det jo meget godt. Og hvis I er ny herinde, eller er low level herinde, og har lånet en kampvogn, så kan I jo som sagt få ekstra RP ved, ved at man får 5 stjerner efter sig, og så får man nogle medaljer af det. Jeg spiller så på PlayStation 4, og jeg, I må gerne spørge om hjælp, hvis I skal have hjælp til det. Hvis I ikke selv har kampvogn, så vil jeg gerne stille min kampvogn til rådighed. Ellers så er der ikke så meget at fortælle om, I kan se lidt her, hvordan jeg gør. Og jeg skyder bare på politiet, hygger mig med det. Og I skal selvfølgelig sørge for, at politiet de ikke kommer for tæt på, fordi de kan godt rykke ud af kampvognen. Og så skyder bilerne omkring jer, fordi hvis bilerne bare fortsætter ind i jer og springer i luften til at tæt på jer,
så springer kampvognen i luften på det tidspunkt. Og så går det jo sådan set bare løs i 10 minutter det her, og det skal I selvfølgelig ikke sidde og døje med, så vi spoler lige frem til slut. Så nu kan vi jo så se, nu er jeg spillet cirka 10 minutter til kvarter. Nu ryger min kampvogn også lidt, fordi jeg passer godt på den. Men nu kører jeg ned og viser jer gemmested, hvis I ikke vil ringe til Lester. Det koster trods alt 1000 GTA dollars. Og komme af med politik med 5 stjerner. Men I kan også få de ekstra RP ved at gemme jer fra politiet af. Det gør I hernede under broen, og det er ikke lige nemt at få kampvognen med derned, men den er god at have, så man ligesom kan blokere vejen, så politiet ikke kan følge efter en eller anden. Det vi så gør, eller det jeg så gør nu her, det er at jeg kører ind i det hul her, den kender alle det her lille gemmested. Og der stiller jeg kampvognen lige i hullet, så politiet ikke kan komme ind. Man kan også vælge at køre helt ind af kampvognen. Det er bare ikke altid lige nemt, men det kan lade sig gøre. Så gemmer vi os bare hernede, til vi mister politiet, og på den måde får vi jo så også den glæde ud af de ekstra RP. Eller XP, eller hvad vi nu kan kalde dem. I hedder jo realiteten RP, men jeg er vant til at spille World of Warcraft, så jeg kalder dem for XP. Her gemmer vi os så, og til politiet er væk, og når politiet så er væk, så kan vi rende op efter vores bil. Nu har vi så stået her lidt og ventet til politiet kommer væk, så får vi også de ekstra RP. Og så løber vi op igen til vejen, og fordi nu skal vi op og hente den lille gule bil. Man kan vælge at tage sin kampvogn derop, hvis den er der endnu, eller den er til at få fri. Man skal bare ikke køre ting over eller skyde ting igen, fordi så får man politiet efter sig. Og herude på motorvejen skal man passe lidt på, for her bliver man kørt ned, for godt ord. Og det bliver jeg lige nu. Sådan. ja, byt med det. Vi låner lige bilen, for hende der lige at køre os ned. Som ligesom erstatning på, at hun kører os ned. Så pyppe det, vi låner bilen og kører op og henter den gule og kører ned til ham, men ham der vil have den. Og det er jo sådan en død kedelig elbil, der er ikke rigtig nogen motorlyd i den. Jeg ved godt, jeg ikke kører særlig godt, men det er jo heller ikke det, der går ud på. Det går ud på at vise jer, hvordan man kan komme nemt i level, og low level kommer meget, meget hurtigt i level på den måde her. Og det var ligesom lidt over hele ideen. Bilen vi så stille her, den lille gule, den kører vi jo selvfølgelig væk med. Og undgå at smadre den så meget som muligt, det giver nok lidt mere. Nå, for lige for tiden til at gå, imens jeg lige afleverer bilen, så har jeg sådan lidt idé om, at Rockstar har fået kvinder til at programmere trafikken i GTA 5, fordi at de kører virkelig som brækkede arme, mange af dem, og kører ud foran en. Og ja, jeg har sådan lidt idé om, det må være kvinder, der har programmeret trafikken, fordi enten så holder de i vejen, eller så kører de ud foran en hele tiden. Eller så når man er ved at overhælde dem, så skifter de vognbanen med det samme. Nu kan vi aflevere ved bilen hernede, og så kan vi jo selv se, hvad vi får ud af det.
Thank you, my boy, thank you. I am honored to call you my son by another mother, if you know what I mean. Ah, peace and love. You have done me proud. Jeg håber, I kunne bruge videoen her, og jeg håber, at det var hjælp, og jeg håber, I har lyst til at se flere videoer fra mig. Skriv, hvis I vil, så skal jeg lave nogle flere og lægge op, og jeg skal nok komme på flere clips, hvis der er, jeg finder dem. Godt, kan I hygge derude? Hej hej.